Min problemstilling er, hvorfor de tropiske koralrev troede. For at finde ud af, hvad der tror dem, skal vi først lige vide, hvad de er for noget. Koraller er polypdyr, ligesom søanemoner og gobler. De indfanger dyreplankton med nældeceller, som sidder på deres tentakler. Mange lavvands koralrev er i næringsfattigt vand. De mangler for eksempel nitrat og fosfat. Derfor er de et symbiotisk forhold med furualger, som bor i deres kropsvæv. Furualgerne forsyner korallerne med karbohydrater og hjælper dem også med at opbygge deres stenskelet. Korallerne er heterotrofe, det vil sige, de er afhængige af energien udefra, altså fra furualgerne. Og furualgerne de er autotrofe, det vil sige, de kan selv danne deres næringsstoffer fra solen af med fotosyntese. Så er der kalcificeringsprocessen, som sker ved hjælp af uorganiske ioner, den høje pH-værdi og furualgerne, og det hjælper til at opbygge kalkskelettet. Så er der hvilke forskellige arter af koraller der er. Der er stenkoraller og blødkoraller. Stenkoraller har altid 6 eller et multiplum af 6 tentakler. Og blødkoraller har altid 8 eller et multiplum af 8, det vil sige 8, 16, 24. Der findes over 800 forskellige stenkoraller og over 400 forskellige blødkoraller. Og stenkoraller kan vokse 20 cm om året. Korallerne trives på ca. 50 meters dybde i 18-31 grader varmt vand. Selve korallernes kalkskelet danner jo revne, som er hjem til en masse forskellige arter og fisk. Men de tropiske koraller grænser også op til en masse andre økosystemer, såsom for eksempel mangroveskov, havgræsområder og åbent ocean. Nu vil jeg så gå i gang med at snakke om, hvad der truer de tropiske koralrev. Så vil jeg også lige kort nævne naturlig erosion. Naturlige erosioner for eksempel noget som orkaner og tyfoner eller papegøjefisk. Papegøjefiskene spiser korallerne, og tyfonerne og orkanerne smadrer dem. Ja, men lad os gå videre til, hvad vi gør ved korallerne. Så er der jo også mennesker. Vi er nok noget af det mest skadelige. For eksempel så er der turisme i områder som Filippinerne, Thailand og Indonesien, hvor en masse turister tager hen for at snorkle, hvor de ender med at træde på korallerne og skade dem voldsomt. I disse områder er store mængder af lokalbefolkningens levebrød turistbaseret. De her turister de køber ting som badesko og snorkelbriller, men de køber også andre ting som vandflasker og bestik for at spise deres mad. Hvad mange af de her turister desværre ikke tænker over, det er, at deres affald for det meste ender i havet, og det er virkelig skadeligt for koraller. Her er det desværre også normalt at dynamitfiske. Og som sagt, så smider man dynamit i vandet og springer det i luften, og det er jo totalt ødelæggende for koralrev. Så er vi kommet til forsuringen. Vi udleder faktisk en hel masse CO2 i atmosfæren. En masse af den CO2 bliver så optaget i havene, og når CO2 blander sig med vand, altså H2O, bliver noget af det til kulsyre, og noget bliver til H+ ioner. Korallernes kalkskelet består af calciumkarbonat, og det sker, når calciumioner og karbonatmolekyler blander sig eller reagerer med hinanden. Og det har de brug for. Problemet er, at når karbonatet, som normalt ville gå til korallernes kalkskelet, nemmere binder sig med hydrogenionerne, så kan de ikke danne deres kalkskelet. Den globale opvarmning viser sig også at være virkelig problematisk for korallernes fremtid. Se. De furualger, som lever i korallens væv, er nemlig virkelig temperaturfølsomme. Og når temperaturerne rundt om havene stiger sammen med den globale opvarmning, så gør havene det også. Og bare en lille temperaturudsving kan gøre, at korallerne slet ikke kan uddrage udbytte fra de her furualger. Noget andet interessant er også, at furualgerne faktisk beskytter dem imod solens ultraviolette stråler, altså dem af dem, der når dem på havbundens dybde. Og når vi nu allerede er i gang med at snakke om den globale opvarmning, kan vi lige så godt tage det problem med, der hedder, at isen på polerne smelter, og vandet stiger. Se, korallerne de kan jo kun gro på en vis dybde, fordi de har brug for sollys til deres fotosyntese, og det har furalgerne også. Men hvis det er, at havstanden stiger, så kan lyset ikke nå ned til dem, og derfor vil de uddø og afblege. Verdens koraller går desværre en rigtig sørgelig fremtid i møde, hvis vi fortsætter på den her måde. Store områder vil afblejes og afdø. Ja, det vil være totalt skadeligt at fortsætte med den her udledning af CO2
og den globale opvarmning, som vi er i gang med nu.